Hej så. Hej. Sådan der. Du har ikke en plastikpose, jeg kan købe den? Ej, hvor fedt. Kom lige til os. Det er fandme også koldt at rende rundt. Nå, tak for det. Det er eddermame sødt af dig. Tak. Man kan ikke se mig. Hov, så stod I lige der. Ja, I undrer jer nok over, hvad jeg har under jakken i dag. Og det er en corona med ekstra smag. Skål. Puha. Vi har lidt problem lige nu, fordi vores håndholdte mic, den er simpelthen løbet tør for strøm. Vi har simpelthen spændt svinet fast på en tom, eller bare stadig en chat tilbage. Nu har vi har simpelthen fundet to søde unge mennesker her. Hvad med hensyn til corona og druk og sådan noget? Føler I, jeres drukforbrug er gået op eller ned i forhold til corona? Klart ned. Nu er der jo... Der er i hvert fald nogen, der også drikker, imens de kører bil her på strøget, kan jeg se. Hvad, så I føler ikke, at I drikker mere på grund af, at man ikke har noget at lave, eller? Nej, ikke på den måde. Sådan. Altså, der er mindre fester og sådan noget. Det er det, sådan, der gør, at ens alkoholforbrug går ned, synes jeg. Corona, I love corona. I don't have any, but 500 bills. Oh, yeah. Yeah, because I'm very simple. I like 1,000 bills, but 500 bills, it's okay. You don't have any corona for me? I really miss some. You can have this? No, but I want the corona this after. Jeg tror, vi siger tak. Hvad, her i coronatiden, føler I så, at jeres alkoholforbrug, det er gået op eller ned? Jeg drikker ikke. Vi drikker ikke. I drikker ikke? Nej. Slet ikke? Nej. Drikker I mere eller mindre nu, når det er corona? Mindre. Helt klart. Ja. Ja. Hvorfor det? Fordi man ikke må være sammen i store sådan. Ja, og jeg har ikke så mange penge. Åh, oh, okay, ja, det er selvfølgelig nok. Det økonomiske er lidt kritisk. Sådan noget online-druk. Har I prøvet det, hvor man sidder på MSN? Jeg har drukket øl for mig selv. Men vi har også været 5 år i Fælledparken og drikket lidt. Ikke? Ja, vi har også lavet sådan nogle pigeaftener. Ja. Okay, det er meget smart. Drikker I mere nu, når der er corona? Nej, det... Ja. Føler I, at I sådan holder helt vildt meget tilbage med at have det sjovt og hygge og sådan noget? Nej, jeg passer bare på med at være for tæt og sammen med for mange mennesker. Præcis. Samme. Skål. Skål. Drikker I meget her i coronatiden, eller? Ja. Ja. Mange Faxe Kondi eller øl? Nej. Vodka. Ja. Vodka? Nå, hold da kæft, mand. Jamen, skål. Ja. Hvor drikker man sådan skid på her i coronatiden? Skid på? Ja, sådan drikker sig pisse stiv. Derhjemme. Hej så. Hej. Hvad laver du? Har levet til tandlæge. Fedt. Med hensyn til sådan corona og sådan noget, føler du drikker mindre eller drikker meget mere, hvor der er corona? Jeg drikker nok mindre på grund af alle begivenhederne. Men så igen, så skal man jo også hygge lidt derhjemme en gang imellem. Skal du ikke have den der... Skal du, ja. Mange tak. Ja. Do you feel like you're drinking more or like less than you used to? No, I don't drink any liquor, so... Yeah. Drinks, no. No vodka? No. No water and soda, coke, because I've never drink any liquor. I'm just only a tourist here. Oh, yeah, okay, yeah. Of the coronavirus. Did you guys fly here or? Yeah. Well, I wish you guys a safe trip back. So yeah, thank you. Undskyld her. Undskyld. Undskyld. Undskyld her. Undskyld. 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 De der skide noise cancelling headsets der, den kan jeg simpelthen ikke arbejde med. Drenge, for helvede. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Nu er det corona og sådan noget der, ikke? Hvad drikker I meget mere end hvad I plejer her i coronatiden? Altså vand? Ja. Sådan sodavand og sådan? Nej. Hvad med fester og sådan noget? Det... Jeg er 13. Ja? Nej. Nej? Nej. Nej. Ej, prøv at, jeg synes, det gik skide godt, taget betragtning af, at mikrofonen den virkede ikke, men det fandt vi jo en løsning på, og den smagte skide godt. Ja, altså, det virker ikke som om, der er særlig mange, der drikker. Nej. I coronatiden, hvilket jo et eller andet sted måske er fornuftigt. Husk at smide en like og en kommentar. Skriv, hvor meget I drikker, nede i kommentarfeltet, og så ses vi i næste episode.